Oddset-pokalen begynder så småt at kaste nogle rigtig store opgør af sig. I dag gælder det Sydbank Park her i Haderslev. Sønderjyske tager imod Vejle, der netop er i gang med at tvære over den rigtig fine grøntsvær her på det, der nu er et NordicBet Liga-stadion. Et stadion til første divisionsfodbold, fordi Sønderjyske ikke formåede at rykke op igen, selvom det var ambitionen. Den plads stjal Hvidovre og i nogen grad også Vejle, netop dagens modstander Vejle, der tilbage i maj fik 1-1 her på banen, og netop efter det resultat kunne fejre genoprykningen til Superligaen. Det er selvfølgelig sønderjydernes ambition at gøre dem kunsten efter, når vi når sommer, men i første omgang må de holde drømmene om topfodbold i live ved at spille pokal, og endda pokal mod dem i rødt, der har så store traditioner i den her turnering. De har ikke vundet den siden 1981, men vundet den 6 gange i alt. Sønderjyske har om ikke gjort dem rangen stridig, så i hvert fald været i gang med at skabe deres egen fine pokalhistorik i de seneste sæsoner. De var i finalen i 2020 og vandt igen i 2021 og tabte, og har som minimum nået kvartfinalen i de seneste 4 sæsoner. Vejle har nået kvartfinalen som minimum i de seneste 3. Så Kenneth Emil Petersen, der er jo tradition for i nyere tid, at de her to hold godt kan finde ud af at distribuere både pokalfodbold og det at være nogenlunde godt kørende i den liga eller division, de nu befinder sig i. Vejle, de må konstatere, at de er favorit, for det er dem, der er Superliga-holdet. Ja, det tror jeg også, de ser sig selv som. Når man kommer til at skal møde et første divisionshold som Superliga-hold, jamen så går man ind på banen som favorit. Det kan ikke være anderledes lige meget, hvilken form man så ender i. Jeg ser også Vejle som en svag favorit. De kommer også med et rigtig fint hold i dag. Så jeg glæder mig til at se, hvordan den her kamp udvikler sig. Det er vel to hold, som der kan spille mere eller mindre frit normalt i hverdagen, jamen der er masser af pres på Vejle som det her hold, der skal blive op på Sønderjyske, som der skal rykke op fra første division. Så det er måske også lidt et free space for begge klubber. Vejle Boldklub starten af 11 kommer på banen, og de kan spille friere end nogensinde på den her side af sommerferien, for de vandt fredag aften i Odense med 2-1, og det var på ryggen af 6 nederlag i træk i Superligaen. En historisk dårlig start, men nu er de på sejrstavlen i Superligaen og skal forsøge at følge op med en sejr her i Haderslev mod første divisionsholdet Sønderjyske. Sønderjyske har også fået en ganske udmærket start på den nye sæson i NordicBet Ligaen. De har vundet 5 kampe i træk, gået videre i pokalen fra første runde opgøret mod Horsens. Så led de et lille knæk i weekenden, hvor de mødte Hillerød og kun fik 2-2 efter at være bagud med 2-0. I dag fører Jonas Thorsen dem ind som vikarierende anfører til et opgør, hvor de stiller med alt, hvad de kan. Alle dem, der ikke er skadet eller på landsholdstjeneste, det gør sig faktisk også gældende i Vejle. Så den eneste lille stjerne derude for nogle af spillerne på de to hold, ja, det er, at begge giver den normale reservemålmand muligheden for at vise sig frem. Og det er så også to rigtig dygtige af slagsen, så vi forventer en rigtig fin fodboldkamp, og mest af alt en lige fodboldkamp, kendte Emil Petersen, fordi spiller for spiller er der jo ikke den store forskel. Nej, altså med Sønderjyske som hjemmehold, det giver altid noget, der også imod fint antal tilskuere op, så det her, det skal nok blive, der kan godt gå hen og blive udgjort over det. Thomas Nørgaard, Sønderjyske-træneren, giver den nye målmand debut, Jonas Dakir. Han har en fortid blandt andet Randers og står bag et næsten uændret forsvar. Vi noterer os, Jonas Thorsen er med i stedet for Væver på højre bak. Midtbanen er lavet helt om på grund af skadesafbud og landsholdsafbud. Blandt andet giver det plads til klubmanden Mads Hansen. Lægger også mærke til Søren Andreasen, tidligere divisionsbomber, der skal forsøge at slå sit navn fast som spidsangriber. Det er i det vante 4-2-3-1-system, at Sønderjyske liner op til dagens opgør. Og altså med den nye målmand, Jonas Dakir, med fra start i stedet for den normale første målmand, Nikolaj Føgh. Her står Dakir, der havde en fremragende sæson i Hillerød i den seneste sæson og gjorde sig fortjent til en kontrakt her i Sønderjyske. Lad os høre fra deres cheftræner Thomas Nørgaard, som står klar nede hos Emma Toft. Thomas Nørgaard, endnu en svær pokalkamp i dag, nu mod et selvtillidsfyldt Vejlehold. Hvordan skal I gøre ondt på Vejle i dag? Jamen selvtillidsfyldt er at vinde en kamp. Det ved jeg sgu ikke. Jeg tror også, vi er okay på den konto, så lad os se, hvad det bliver for en kamp. Tak. Og lad os bare skynde os videre til Vejle startopstilling.
En af målscorerne fra den førnævnte sejr mod OB, Tobias Lauritsen, er med sit ungdomsland, så ligesom forsvarstalentet Provstgaard er med sit, og det gælder i øvrigt for tre øvrige faste spillere, de også er på landsholdsopgaver. Der er debut til målmanden Igor Vekic fra Slovenien, og Musa Jovana får lov at starte i angrebet. Han har sagt nej tak til sit landshold for at spille den her kamp. Han flankeres af blandt andre Arsenal matchvinder i kampen mod OB. Vi skal ned og høre fra Vejles cheftræner Ivan Prelec. Ivan Prelec, you are missing a few players because of national break and some injuries. What do you hope to see from the players that start today for the first time? Some players who played less will get a chance to show themselves. Also, some young players from under 19 get the opportunity to be with us and to probably to play some minutes today. So it's an opportunity for all of them and for us. But we as a team, we want to perform well and we want to go through the next round of cup. Plus ud. Det bliver ikke nemmere at bygge et multivædemål på tværs af forskellige kampe end det her. Fordi nu er det hele samlet et sted. Det er derfor, it's never ordinary at Bet365. Sydbank Park er så småt klar. Det samme er de to hold, Sønderjyske stiller op i deres mørke dragter i dag, for ikke at konflikte med Vejles åbenbart. For lyset særlig spotlight, når pokalfodbolden banker på. De har vundet turneringen 6 gange, og selvom det er lang tid siden, så ved vi, at fansene forventer, at de gør det godt i turneringen her. Jeg glæder mig til at se, hvordan de to hold matcher hinanden taktisk, Kent Emil Petersen, fordi der er ingen tvivl om, at Sønderjyske har luret på det her med, at Vejle bliver ved med at spille med tre i bagkæden, men jo i dag gør det med to nye på siden af Alben Tosa. Ja, der er ingen tvivl om. Det er et af de punkter, som de skal ind og forsøge at afprøve, om de måske kan gøre dem en lille smule usikre med Vejles defensiv. Med den offensiv, som Sønderjyske har haft i den her, det mest scorende hold i første division, jamen, de vil gerne spille offensiv. De vil gerne spille fodbold. Han stiller store krav, Thomas Nørgaard, til han spiller. Musa Jovana bliver sendt afsted på sit første eventyr for os produceret indlæg, der havner i favnen hos debutanten Dakir. Musa Jovana har sagt nej tak til det gambianske landshold i den her ombæring med henblik på at gøre det godt her i pokalkampen. Overbevist Prelec om, at han skal spille noget mere i Superligaen. Han leverede en assist senest mod OB. Den afgørende assist til Yasin Asenuns matchvindermål. Arsenal nummer 77 starter også ind i dag. Kolinger, den tidligere Vejle anfører, smider bolden afsted. Ja, de her bolde kommer vi til at se meget omkring Jovana. Fantastisk speed han har. Frispark til Mads Hansen, 22 år gammel, og den første af Sønderjyskes egenudviklede spillere, der i sin tid fik en lang kontrakt. Han fik en 5-årig kontrakt for 4 år siden som ganske ung. Og får chancer her og der på deres centrale midtbane, og i dag giver det i den grad mening, da de er uden Nikolov, som er med landshold, Emini, der er skadet, og Vinderslev, der også døjer med noget lyske problem. Vejles topscorer Onuka erobrer bolden. Han har scoret 3 mål i Superligaen i den her sæson. Mads Hansen med et forsøg på at spille Gajegos fri op ad venstre kanten. Og når Sønderjyske ikke har bolden her, så ser det ud til, at de har bestemt sig for, efter at have set, hvordan Vejle liner op, at Peter Buch Christiansen med nummer 20 skal trække meget langt ned. Og så bliver det jo næsten en fembakkæde, de står med, hvis ikke de husker at presse op Sønderjyske. Ja, det kunne det godt ligne. Så vil de ligge og lure på Vejle-fejlene, og så kører de her hurtige omstillinger. Men de egentlig startede fint på bolden, Vejle. God kvalitet.
Vejles nye målmand, debuterende Igor Vekic, 25-årig slovener, er hentet i sommer fra en klub, der må have gjort det godt, NK Bravo. Her er Peter Buch Christiansen, som egentlig er kantspiller, men er helt nede og lege med som bak for at få det taktiske puslespil til at gå op. Her kunne han lige nøjagtigt give de andre et hjørnespark. Ja, det bliver spændende at se ham i den rolle, hvor han skal så langt ned og forsvare Peter Buch. Kier kommer lidt i problemer, og der bliver også begået et frispark mod ham. Frispark til Sønderjyske. Jonas Dakir har aldrig rigtig fået muligheden for over længere tid at vise, hvad han kunne fra start. Men han har været trofast i Randers i mange, mange år. Han er efterhånden blevet 26 år, og den sæson, han havde i Hillerød senest, der fik han chancen, og der fik han vist med flere store redninger, at han er klar til at være første målmand. I dag skal han nok også komme på arbejde. Juvara efter en god erobring. Elvius løfter den ind med venstre. Her ligger Arsenunden med en kæmpe mulighed. Han burde have bragt Vejle foran med 1-0, ligesom han bragte dem foran med 2-1 mod OB forleden. Ja, det hele starter altså. Nu siger du god erobring. Det er Mads Hansen, der smider den væk igen. Han har fået en dårlig start på den her kamp. Og så går det stærkt godt indlæg, og det her det skal han gøre bedre. Arsenunden. Han går ellers for at være en spiller, der kan lige godt med begge ben. Det fik han så ikke vist her. Nej, det er en helkikser. Han har masser af tid til at tænke det lige før. Han også har tid til at tage den ned, hvis det er det, han har lyst til. Spark den op i nettaget. Forfærdelig afslutning. Men et par dårlige beslutninger på bolden for Mads Hansen ind centralt. Det skal man ikke gøre mod Vejle. For de har altså noget fart og masser af fysik med Unuka derop. Det er måske også der, hvor Sønderjyske gør de fleste indrømmelser på den centrale midtbane. Hverken Hansen eller Okkesen er jo sådan nogle klassiske defensive midtbanebrød, der ligger og støvsuger det hele. Nej, det har du fuldstændig ret i. Ej, der er ingen tvivl om, hvis de kan få gjort det til en fysisk kamp, Vejle, specielt også inden centralt, jamen så har de allerede et overtag der. Palets, den 36-årige kroatiske træner, har smidt alle de stærkeste kort, han har til rådighed til kampen, ind fra begyndelsen. Så har han trods alt heller ikke andet end debutanter på bænken, så når det kommer dertil, og han skal kigge sig over skulderen og se, hvem der eventuelt kan hjælpe med at ændre tingenes tilstand, ja, så bliver det ren og skær teenager næsten, han kan finde frem. Bortset fra nyindkøbet Jenny Bakato. Ja, han vil gerne have en hurtig, komfortabel føring. Det er der ingen tvivl om, Prelic. Så er det ikke de unge drenge, der skal ind og redde det for Vejle senere i den her kamp. Søren Andreasen. Dårlig aflevering fra ham. Vinder bolden igen. Hansen. Okkesen. Skidt aflevering af Okkesen. Det er virkelig en dårlig start fra den centrale midtbane hos Sønderjyske. Ja, det er så godt tilbageløb, det her Orkesen, der er sin fejl god igen. Det manglede også bare efter den aflevering i det døde rum. Ja, de har også lavet forholdsvis mange spilmæssige fejl her inden for de første 8 minutter. Orkesen startede i første runde kampen mod Horsens, men ellers har han kun spillet som indskifter i Nordic Bet Ligaen, siden han vendte tilbage til Sønderjyske. Peter Buch Christiansen, nu i mere vante omgivelser i angrebet, har flere gode muligheder ind centralt. Han kan ikke holde bolden på egne fødder. Hansen, bolden har ikke været ude. Udmærket indlæg. Kolinger kom i vejen. Okkesen.
Ja, det var en tiltrængt god aktion for Mads Hansen. Og et godt indlæg også. Men der skal noget til at hætte den ind foran Vejles tre stærke stopper derinde. Masser af fysik. Og Jægers trækker ned og er med til at åbne angrebet op for Sønderjyske. Atle Barkarsson. Rokkesen. Og en lille skub der fra Alban Tosa i duellen med Søren Andreasen, men ikke noget alvorligt. De to giver også lige hinanden hånd på, at de er klar til en herrefight. Alban Tosa, han er bundrutineret. Han fylder 35 i morgen. Han spiller ikke som en midt i 30'erne. Nej, det gør han ikke. Det ville jo også typisk være sådan en spiller, som man måske sparede i sådan en her pokalkamp. Men ikke Alben Sosa. Han spiller altså, hvad der er. Og han spiller det 100%. Og det er fedt at se fra en spiller, som Alben Tosa med anførbindet, for det er jo alligevel en spiller med en vis international karriere i både Deportivo La Coruña og også engelske Derby. Han har prøvet noget, der som sådan er større end Vejle. Det er et godt forsvarsspil. Kolinger bryder. Han har flere gode muligheder. Giovara. Nu ser Giovara ind mod Kolinger. Super opspil og en vigtig redning af Dakir, der får blokeret til sidst. Det er glimrende lavet af forsvarsspilleren, der sætter det i gang og selv går med helt op til afslutningen. Nej, det er fremragende. Det er fodboldens ABC. Men så skal han også score. Ja, det skal han. En god bold. Onuka. Der reddet foran stregen. Sønderjyske er under pres nu. Miku Albornoz. Arsenun. Det kan en afslut med højre. Arsenun drejer den ind på Sulas. Så er det lige været inde i et komisk mål. Bolden bliver sparket direkte ud fra Barkarsson på Elvius, og den er tæt ved også at gå ind. Lige se Kolingers kæmpe tilbud. Ja, det der, det er så god forsvarsspil. Ind og erobrer bolden, fortsætter sit løb, finder Giovara og fortsætter løbet ind i feltet. Der skal han selvfølgelig score. Men alt det inden afslutningen, det er fremragende forsvarsspil. Dejligt offensivt, med overblik, med ro. Ja, det betyder jo noget, at Dakir kommer ud i hovedet på ham, gør sig bred. Den tæller som en god redning også. Ja, det gør det i hvert fald. Det er også vigtigt for Kolinger at komme ind og stemple ind, efter han er kommet tilbage fra hans lejeophold. Han startede ikke særlig stærkt i Superligaen og også på bænken. Han trænger til en god oplevelse. Kroatiske Kolinger var lejet ud til Cluj i Rumænien. Også han har noget at bevise. Han har heller ikke været fast inventar i Vejles forsvar. Arsic. Han har slet ikke fået debut i Superligaen endnu, men spillede lidt her og lidt der i Nordic Bet Ligaen i den seneste sæson. Det er jo godt nok mange fejl, Sønderjyske. Åh, fejlene står i kø. Erobringerne det samme for Vejle. Det giver dem masser af angreb at arbejde med. Ja, dem skal de se at få blod ud i alle de fejl, for det ender med at gå galt før eller siden. Det her er en simpel indersideaflevering, der er fuldstændig fejlkikser.
Der er ikke rigtig nogen muligheder, udover at rykke rundt på holdet, så enten Tobias Sommer eller Jonas Thorsen kommer til at ligge på den centrale midtbane. De har ikke på bænken den oplagte, rutinerede afløser til den centrale midtbane, så jeg tror, de to, der er der, er nødt til at finde en løsning på det. Orgesen og Hansen. Ja, de er ikke blevet straffet endnu, så Sønderjyske skal jeg håbe på, at de får spillet sig lidt varme. Noget frispark til Søren Andreasen ifølge dommer Carlsen. Og Fori ramte bolden, sagde han. Første runde, hvor Vejle er med i pokalen. De resterende Superliga-hold kommer i tredje runde i næste runde. Der bliver der endnu mere at se til. Det gør det også for Sønderjyskes forsvar her, Musa Djuwara. Der er fem øvrige Vejle-spillere med fremme. Men han kan ikke rigtig komme til indlæg. Nej, det er et fint forsvarsspil for Djuwara ned i fart. Jeg tvinger ham til at spille den bagud. Vi har masser af gode udsendelser inde på Viaplay, blandt andet vores nye program Best, hvor vi rangerer alle mulige forskellige ting, hvor du kan diskutere med på, hvad du egentlig synes, der er bedst. Senest mesterhold i Premier League. Hvilket mesterhold har egentlig været bedst i Premier League, fordi kigger Mikkel Borg og Peter Kær på med stor entusiasme og uden altid at være helt enige. Og det er jo næsten det bedste af det. Det er svært, Sønderjyske. Svært ved at finde løsningerne. Svært ved at finde kvaliteten. Han har stået Vejle på de første små 20 minutter. Men det gælder også om at score i sin gode periode, Ortra. Det ved du. Ja. For lige pludselig så kan kampen altså skifte karakter. Albanos svinger benet lidt sent i en takling af bolden derovre fra Thorsen, der ikke er helt tilfreds. Den har jo længe været ude, og det kan han jo godt selv se. Ja, lige voldsomt nok at gå ned i den der. Faktisk en halvgrim en, han får afleveret der. Ja, både over for Thorsen, men også for græsplænen. den skal simpelthen lappes. Fuldstændig revet op. Ja, lige før der skal sytråd til. Ja. Og den kommer så igen. Det er nu ellers en fin bane, ja. De har her i Haderslev, hvor stadionprojektørerne er blevet tændt. Og en smuk, tidlig, nærmest sommerlig efterårsaften. Jeg tror også, der er mange nede foran os, hvor du der godt kunne tænke sig at tænde lidt op for Sønderjyske. Ja. De har ikke lys i alle bagner. Nej, det har de altså ikke. Der er meget stille. Stærkt lavet af den islandske tekniker, Kristaps Ingarsson.
Ja, det er jo en af dem, de gerne vil have på bolden. Sønderjysk er god til at sætte det offensive spil sammen. Ingason har spillet som decideret spidsangriber på det seneste. I dag er det som bindeled. Og der ved jeg ikke, om Søren Andreasen kommer til at ligge lidt alene deroppe, Kenny Emil Petersen. Han er jo ikke nogen sådan en stor, stærk angriber, man spiller den op på og bygger op fra, når vi nu taler om det med, hvordan de skal bygge tingene op. Nej, han er en, der skal ligge ind i boksen. Peter Buch, de skal have sat deres to kantspillere i scene. Peter Buch, Christiansen og Galechos. Og så Ingersson her ind i mellemrummet, men det er meget, meget lidt, vi har set til dem. Og de står også godt i deres organisation. Det var også det, der skaffede dem 3 point i Odense, Vejle. Det var den her stramme organisation. Stod og vente på, at modstanderen lavede nogle fejl. Dog startede bedre i dag på bolden. Noget mere dominerende. Det skal de også være mod Sønderjysk. Der er andre Superliga-hold, der har været i aktion i dag. FC Midtjylland har tampet pokallivet ud af Serie 1-holdet Åbenrå med 13-0. Hvidovre er også gået videre. De slog Fjordager med 8-0. Lyngby er gået videre på udebane mod Hillerød og første divisionsholdet, trods alt. Men dog alligevel næsten Superliga-holdet igen. OB vandt med 6-0 mod Valby Risgård. Så nogle af de store er klar. Resten af dem stempler ind i tredje runde. Det er jo gevinsten ved for eksempel at spille i Europa for nogle af dem. At de træder ind i runde senere. Men det fortæller også lidt om den lodtrækning, de har haft, de her to klubber. Ja, de har ikke været lige så heldige som FC Midtjylland, der trækker Åben Rå. Ah, runde to at løbe ind i Sønderjyske Vejle. Det tror jeg ikke, der var nogen af dem, der var glade for. Ingersson. Godt fordelt ud. Peter Buch Christiansen med et skidt indlæg. Ah, hvor er det dårligt. Det er ærgerligt, for det er godt spillet op af Ingersson. Ja, du har ret. Lodtrækningen har ikke været noget. I første runde, der trak Sønderjyske AC Horsens, ja, som var rykket ud af Superligaen. Den vandt de over, selvom de var bagud til at starte med. Og nu har de så trukket et hold, der rykket op i Superligaen. Ja, ja. Hvor der var adskillige seriehold fra forskellige udørker af det danske fodboldkort, man kunne trække. Men det kunne de altså ikke. Så heldige var de ikke. Er det spændende, hvad runde 3 det bringer, hvis de går videre? Men som Peter Buch Christiansen sagde i vores optag, hvis man gerne vil langt, så skal man jo slå alle de store hold. I dag er der ikke VAR til hjælp, hvis Jakob Carlsen skulle misse noget, men det er der jo i Superligaen. Og det har vi lavet et helt program om, hvor vi får et helt unikt indblik i den kommunikation, der er mellem dommerne og VAR-rummet og de mange mennesker, der er involveret. Det er meget, meget oplysende og også underholdende. Vores gode kollegaer, blandt andre Jesper Simo, har stykket sammen. Det kan jeg varmt anbefale. Det er inde på Viaplay, at du kan se VAR-rummet. Ingersson, ham var der også et boldtab i. Nu har de næsten været der alle sammen. Ja, det er helt vildt. Det er ikke et hold, der stinker af, de ligger nummer 2 i anden division, eller i første division. Nej, det er lukket lidt mere anden division, mere, faktisk, ja, ja. Til at starte med. Der mangler noget kvalitet. Det, ej, det gør der altså. Man kan godt ses, at de er uden et par skadede nøglespillere, Sefer Amini og
Vinderslev med lyske problemerne. Oh. Havde de så bare haft Nikolov, men han er altså udtaget til landsholdet, sit landshold, så helt ny midtbane. Og ikke en helt dirkefri en indtil videre, men det her ser meget godt ud fra forsvaren. Solas, han skal jo have nogen at aflevere til. Ja, den er der også 10 af, altså man kan jo... Der er også det lidt større krav, selvom at, der er udskiftninger på holdet, og det måske er nogen, der ikke er inde at spille hver evig eneste weekend, men det er jo helt vanvittigt med fejl, vi har fået de første 25 minutter. Det er jo ikke sat to afleveringer sammen nærmest, Sønderjyske. Og flertallet af spillerne er jo stadigvæk nogen, der var med til at møde Hillerød senest, og fik en massiv og berettiget kritik af cheftræneren bagefter. For der spillede de altså rigtig, rigtig dårligt i Farum, hvis hjemmebane Hillerød havde lånt. De var væsentligt under niveau, sagde Thomas Nørgaard. Dårlig præstation. Han sagde, at det var kampe som den, der fik det mørke bæst frem i ham. Hvilket han ellers prøvede at styre, så jeg tror, han har været rasende efterfølgende. De var badet 2-0, og de fik, efter han to gange havde skiftet ud, to mand ad gangen, så fik de faktisk 2-2. Og var også tæt på at score til sidst, så de kunne få alle tre point med, men de spillede en rigtig dårlig kamp. Nej, de var ikke gode. Og når det er det, de kommer fra, så har de jo ikke behov for at spille endnu en dårlig kamp. Så skal det jo helst lykkes. Ja, så skal man være ekstra opsat på at lave en god præstation. Sen udledning i Hillerød. Det skal være med til at give noget optimisme om, at de mange sejre, de også har i første division allerede. Jamen, så må man ikke levere to så dårlige indsatser, men selvfølgelig kun spillet 25 minutter. De havde spillet så dårligt, at da Nørgaard efter kampen blev forholdt fansens støtte til dem, så havde han nærmest helt pinligt ved, at han skulle hen og give dem en fanabachi og juble sammen med dem. For synes, de spillede så dårligt, de fortjente ikke at blive tiljublet af fansene. Men de her 200 mand fra Haderslev, der havde taget turen over broerne, de var meget glade og taknemmelige. Det er også klasse at have fans, der bare går op uanset hvad. Men det kunne han nærmest ikke have, fordi de har spillet så dårligt. Så har det også været dårligt. Ja, det har det. Her kommer Søren Andreasen. Andreasen holder sig på benene. Vekic med en vigtig redning. Første gang, han skal i aktion. 26 minutter spillet. Og han piller Søren Andreasen. Nej, det kommer lidt ud af en ting. Super aflevering fra Ingersson. Lige der, hvor de gerne vil have ham i mellemrummet. Når han ligger i den her 10'er position. Ja, for det er der, han er god. Ja. Også Søren Andreasen i de her løb. Til at skaffe sig friløbere. Er god til at time løbende. Søren Andreasen, han har været omrejsende i bunkevis af mål i primært anden division for forskellige klubber, senest Aarhus Fremad. Og scorede han 16 for dem sidste efterår i anden division og fik derfor et skifte her til Sønderjyske. Men undervejs var han også god i pokalen, hvor han scorede tre gange, blandt andet mod Brøndby, da Aarhus Fremad slog dem ud på hjemmebane. Så Søren Andreasen, han ved om nogen, at det kan lade sig gøre at slå et Superliga-hold ud. Det er vigtigt for Sønderjyske lige at få vist lidt tænder efter en jammerlig start på den her kamp. Her har vi den. Og det er faktisk Galechos, der lægger den her. Søren Andreasen, det er godt holdt i. Igen her, god fysik, fin afslutning, også godt målmandsspil. Endelig nogle positive ting at tage med fra Sønderjyske. Faktisk en fremragende redning. Fori. Arsic. Alban Tosa. Tålmodighed for Vejle. Indtil Kolinger får den, ser Juvada smide en dejlig bold afsted. Juvada forsøger det magiske. Og er lige ved at få drejet kroppen i den rette vinkel.
til at få det til at ske. Ja, men gode Vejle takter. God aflevering. 4-5 Vejle spiller op på Sønderjyskes linje. Ja, så fræk det her. Det havde været godt mål, hvis den der var gået ind. God brysttæmning. Spark i samme bevægelse. Han ved godt, det er i pokalkampen, at det magiske kan ske. Ja. Den skal have chancen. Det skal den da. Umiddelbart det sidste, jeg forventede, vi skulle have i den her kamp efter de første 30 minutter. Et saksesparkmål. Jeg kan godt lige en prøve. Ja, saksesparkskast. Hvis der er nogen, der ligger ind med den i dag, så må de gerne fyre den af. Ja, lad os endelig få det. Moussa Duvarder, han var jo også engang et vidunderbarn. Det skal vi også huske. Han kom fra Bologna her i sommer, men havde faktisk også været udlejet til OB, som han netop var med til at slå senest. Men uden dog for kampe. Men da han lige brød frem i Serie A indledningsvis, der talte man om et af de helt, helt store talenter i Moussa Duvarder. Han har altså kun scoret et eneste seniormål. Det var så til gengæld også et godt et mod Inter i Serie A. Søren Andreasen tæt på at kunne tage den med. Ingerson tramper lidt i det og kommer ikke til en chance alligevel til sidst. Men det var tæt på, at Sønderjyske fik endnu et stort tilbud. Ja, godt gennembrud på Sønderjyskes venstre kant. Godt indlæg også. Alban Tosa der slet ikke fra den her. Så de her små hurtige fødder fra Ingerson. Et par gode angreb fra Sønderjyske, det har de også trængt til. Ingerson har vist, at han kan lave mål. To kasser er der blevet til mod Horsens og HB Køge i de her to store hjemmesejre, som Vejle har, eller som Sønderjyske har fået på det seneste. 4-0 og 5-0. 5-0 mod Horsens, det er den største hjemmesejr siden 2012, dengang de i en Superliga-premiere slog Randers med 6-1. Ingerson holder sig på benene. Alban Thorsen forsøgte at nedlægge ham. Peter Bo Christiansen, dejligt riv! Månedens spiller i juli og august for Sønderjyske med et bud på det, der kunne være blevet månedens mål med venstreben. Men Vekic var i vejen igen. Ja, det er et godt træk ind til venstrebenet. Sparker godt med begge ben. Peter Bo Christiansen. Igen, han er sat op af Ingerson. Han vrister sig fri. Han er virkelig med at tage ind i kampen nu. Han er topscorer i øjeblikket i NordicBet Ligaen med 7 kasser. Han har fået en fremragende start på denne sæson. Ingerson. Han ligger godt. Bliver snittet 2 gange. Sidst er en Vejlemand. Derfor får de et nyt hjørnespark. Ja, nu får de lagt lidt pres, Sønderjyske. Det er jo sådan, vi er vant til at se Sønderjyske på hjemmebane. Nej, det vækker Sønderjyske fansens begejstring, når de får de her standardsituationer. Dem er de altid farlige på, når man også siger, så kommer der et elendigt hjørnsparksindlæg fra Ingerson, der ellers plejer at kunne levere dem. Ja, han sparkede lige før, der var fremragende. Meget mere aggressivitet. Mange mere, flere højintense, dynamiske løb fra Sønderjyske nu. De skulle bare lige i gang. Også det her fra Søren Andreasen. Det klæder Sønderjyske at spille med den aggressivitet. De var ikke dem selv første 25 minutter.
her går de også aggressivt til værks i forsøget på at generobre bolden. Vejle løsriver sig. Usolacic. Solas står det rigtige sted. Ja, det har han gjort et par gange nu her de seneste minutter. Gallegos. Godt indlæg. Barkasson havde øje for landsmanden Ingersson. Ja, de har virkelig fået aktiveret begge sider nu. Både med Peter Christiansen, men også Barkasson. Sønderjyske er ved stille og roligt at lirke kampen over på deres præmisser. Super bold det her. Fantastisk bold fra Sommer til Peter Buch Christiansen, men bolden har været ude. Nej, det kan næsten ikke være bekendt at lave så dårlig en første berøring. Det er fantastisk, som han er kommet i gang med at lave mål. 7 af slagsen. Alle plus 2 assist sat ind. Noteret i de seneste 6 kampe, så han er mildest talt inde i en god periode lige nu, Peter Buch Christiansen, og han er også bare 2 mål for at have scoret lige så mange, som han gjorde i rækken i den sidste sæson, så det kommer han jo nok til at overgå. Ja, det må man gå ud fra. Og de skal jo også finde nogle mål efter den seneste sæsons topscorer Emil Frederiksen er blevet solgt til Rosenborg. Og så er det jo pænt, at Rosenborg er sende Ingersson den anden vej. Jeg ved ikke, om det går lige op, men det kan det jo gøre på sigt. Emil Frederiksen er i øvrigt på stadion her i dag. Han fik lige lidt blomster inden kampen. Som tak for god og tro tjeneste over flere sæsoner. Blandt andet, da Sønderjyske spillede sig i pokalfinalen 2020, der scorede Emil Frederiksen det bedste mål i hele den pokalsæson, et langskudsmål på udebane mod Randers. Vi er snart klar med tredje afsnit af noget, der i hvert fald er ved at blive min yndlingsfodboldserie, Outsiderne. Vi er med Hvidovre IF bag linjerne, fyraftensprofferne, der er rykket op i Superligaen og tager det med et smil. Og det gør vi andre også, når vi ser sportschef Peter Lassen, cheftræner Per Fransen og de øvrige profiler folde sig ud. Der skal du se næste afsnit på fredag. De to første ligger allerede at finde på Viaplay. Fantastisk underholdning. Ja, man tror næsten, det er løgn, at det er to politikere, når man ser den. Så ja, den er simpelthen fremragende. Peter Lassen, der er ude at købe isbad, det er magisk. Ja, fordi de skal have et isbad efter forskrifterne. Så da AGF kommer og besøg, så må han i en almindelig dagligvarerbutik købe sig sådan et oppustigt bad, de kan putte koldt vand i. Så kunne de få det. Det var en af mange geniale øjeblikke i det program. Peter Buch Christiansen får en henstilling og en lidt for voldsom takling her. Han er ikke sådan at bringe ud af fatning. Nej, det er han altså ikke. Han er god på bolden. Han fylder meget fysisk stærk. Så har han spillet en fremragende kamp i Odense. De her bolde har jeg lidt svært ved at forstå. De her slår dem meget tidligt.
Ja, hvis de skal være rettet mod nogen, skal det vel være Onuka og ikke Asanun som her. Nej, ellers så skal der i hvert fald ned i bagrummet, så der kan komme nogle løbedueller. Det er en god bold. Frispark til Aser Busolagic, begået af Okkesen. Nej, det var Sommer, der stødte frem. Okkesen var meget, meget lidt tilfreds med kendelsen. Vejle slås med at genfinde det tempo, de havde i starten af den her halvleg. Ja, de starter stærkt de første 25 minutter. Det er ikke som om, at momentum fuldstændig er skiftet over til Sønderjyske. Der er ikke noget som god dødbold. Det kan reparere på det meste. Jovada forlænger forgæves. Ja, den tror jeg, han skulle have lavet være til Albin Tosa. Ingerson får et frispark. Ikke meget. Ah, det er en billig ende der. Søren Andreasen godt vippet videre. Gallegos løber ind i en blindgyde. Andreasen forsøger at samle op, men af to omgange kommer Alban Tosa i vejen. Og det kommer han jo for det meste. Ja, det har han gjort to gange her inden for de sidste 5 minutter. Men de får sat noget godt offensivt spil frem. Ja, spil op. Masser af bevægelse. Masser af gode berøringer. De har endelig fået lidt kvalitet ind i den her kamp, Sønderjyske. Hvor meget starter altså ved Ingerson eller Gallegos? Der var noget af det aggressivt genpres igen for sønderjyderne. Okkesen, fin drev. Okkesen får mulighed for at afslutte. Det er et dejligt center sted af midtbanemanden, der har haft en halvskidt første halvleg, men det var ved at ende helt godt for Andreas Okkesen. Ja, for det er en super aktion. Først så erobrer han bolden her, og så sætter han ellers bare tempo på. Masser af fart, bolden tæt på fødderne. Kender kun én vej. Ingen Vejle forsvarsspiller, der går i ham. Det er en stor skudchance, det her. Det er ikke meget, den mangler. Han nåede lige at få scoret et sjældent mål i Superligaen, inden han skiftede fra Silkeborg her i sommer. Men nogen stor tid var det ikke i Silkeborg. Han var mest reserve og blev sågar brugt som reserve på venstre bak i sidste sæson, når der var brug for det. Men det er en god historie, at Sønderjysk har hentet Andreas Okkesen tilbage. For han er, selvom han er oprindeligt fra Viborg, så flyttede han jo meget tidligt til Åbenrå, og som fodboldspiller til Sønderborg, så han er og så vidt sønderjyde. Godt sted at få et frispark fra Sønderjyske. Ja, det er godt lavet det her. Der ligger os lille tunnel. Jægers var også god i den første pokalrunde mod Horsens. Der scorede han et flot mål til 1-1. Og her er han igen. Jægers retvendt. Okkesen. Jægers. Solas. Hansen. Og så er der plads i højre side. De skal skifte spillet. Thorsen, og det er udmærket forsøg på at tage den med af Søren Andreasen. Ja, jeg tror, det er præcis det, han gerne vil. Ja, jeg tror, det er Ingerson, som der prøver at tage den med. Var det det? Ja, det var det også.
Og ydersiden, det er en svær en. Og den kommer altså med fuld appel her fra Thorsen. Den er svær med ydersiden med Albentosa på ryggen. Ja, for man ved, i en duel med Albentosa vil det altid være et lille bitte puff, en lille markering, et eller andet, der får en ud af balance, uden at det skal straffes eller kan straffes. Ja, et helt tilfældigt puff. Ja. Kommer der i ny og næ. Han er så rutineret. Ja, det er han. Og han kan få alt til at se fuldstændig uskyldigt ud. Det, vi har kunnet opsnuse fra dommerteamet, det er, at der ingen tillægstid er til de første 45. Og de sidste dampe for Sønderjyske heller ikke nå ud af, selvom de fik vendt momentum til deres fordel. Vejle startede bedst, Sønderjyske sluttede bedst i den her første halvleg, men indtil videre er det lige så tæt, som vi kunne have forventet. 0-0 ved pause. Vi klemmer et par interviews ud af de to hold, og så er vi tilbage med en opfølging på første halvleg om et lille øjeblik. Vejle havde stor succes i de to besøg, hvor de var i Haderslev i 22-23 sæsonen i Nordic Bet Ligaen. I det forrige møde i november sidste år, der vandt de 1-0 på et mål i tillægstiden, en direkte frisparksperle af Mukolli. Og så fik de 1-1 i det seneste møde her på banen i maj. Et mål af Emil Frederiksen ved den lejlighed, et mål, der gav 1-1 i sidste ende. Lad os høre fra Thomas Nørgaard, som har fundet vej hen til Emma Toft. Thomas Nørgaard, I sluttede første halvleg af med momentum. Hvordan skal I tage til den igen her i anden halvleg? Oh, jeg selvfølgelig synes, det er klasse, at vi kan skifte mere end et halvt hold og så se ud, som vi har gjort i første halvleg. Vi skal også have respekt for, at vi har givet en stor chance væk, som de også kunne have scoret på. Det er fremragende af Dakir. Men altså overordnet set 0-0, det er jo en fuldstændig lige fodboldkamp, der stadig er åben for begge parter. Tak. En helt åben fodboldkamp, som to gange tidligere er blevet spillet i pokalregi. I 2009, hvor Vejle vandt hjemme, og i 2002, hvor Vejle også vandt hjemme. Men nu er det i Haderslev. Det går løs. I Haderslev er et palets mandskab, skal forsøge at leve op til Superliga-favoritværdigheden, som de selvfølgelig har slæbt med her til det sønderjyske. Og nu er Ivan Prelec og så vil jeg være nået frem til at kunne give en kommentar forud for anden halvleg. Skal jeg bare køre? Ivan Prelec, there was almost two different parts of the first half. How are you going to take back the control in the second half? We agreed now in the locker room what we need to do to take over the control because we entered well in the game. After that we just start to do things what we don't want and they took over our control, so we want to change it now. Og de forsøgte at tage kontrol via en chance til Juvada, men han var offside. Den direkte variant så vi også mange gange, da Vejle var bedst i første halvleg. Ja, det her det er heller ikke meget, før den bliver god. I løbet en lille offside, Juvada. Men en meget lige fodboldkamp, det kan vi jo godt give dem ret i. Men også en fodboldkamp, der trænger til et mål. Mål. Mændene har i hvert fald været godt kørende. Gode redninger af både Vekic og Dakir i løbet af første halvleg. Barkersons indkast. Augusten, en af dem, der fik chancer til at score i de første 45. Arsic med en højder. Appeller for offsides. Thorsen. Peter Bo Christiansen med nummer 20 var også meget livlig. Og alle de 11 navne, vi kan nævne på hvert hold, er de samme som i første halvleg. Der er ikke nogen, der har skiftet endnu. Vekic var et stort målmandstalent i sin tid i Slovenien og blev blandt andet udtaget til det slovenske A-landshold som reservemålmand, dog uden at få spilletid. Og siden har han også været udlejet fra slovensk fodbold til den portugisiske klub Paços de Ferreira. En rimelig størrelse klub i Portugal, et godt sted at udvikle sig, men nu er det altså Vejle, og han skal forsøge at slå den normale første målmand Nathan Trott af, og det
en stor opgave. Trott har været rigtig god, men dårligt lavet en fejl endnu i den her sæson. Åh, han lavede en kæmpe fejl i Aarhus. Det er rigtigt. Det er rigtigt, du har fuldstændig ret. Men det er så nok også den eneste fejl, han har lavet det der. Der kan man så også sige, at han havde samlet alle de små fejl, han kunne have lavet undervejs. Den samlede han så op og lavede der i stedet for. Uha, der er en stor fejl der. Det må i hvert fald til at få øje på. Men det er rigtigt. Trott, han er god. Jeg tror også, han var det 16 clean sheets, han havde i første division i sidste sæson. Han var ikke sådan at prikke hul på. Nej, det var han altså ikke. Elvius kommer forbi Barkerson. Juvara. Vladimir Arsic spiller den frem i banen. Det er en god vending. Og en udmærket skudmulighed, men Arsenal får aldrig rigtig fart i den afslutning. Jeg ved ikke, om han lige bliver trådt eller sparket over skinnebenet her. Lige da han skal afslutte. Ja, afslutningen lever ikke op til vendingen, for den er god. Det er også lige lovlig nemt at komme omkring Mads Hansen i den situation. Men altså, en 22-årig central midtbanespiller som Mads Hansen må ikke vende så langsomt, tænker jeg. Så kommer man i problemer. Ja. Det er kun anden gang i hele den her efterårssæson, at Hansen han starter, og her leverer han endnu en fejlaflevering. Godt lavet af Okkesen. De får ikke rigtig noget ud af de her boldbrud lige nu. Solacic og Fori. Yasin Asenun. Fint overlap. Vores indlæg. Jeg skulle lige have haft lidt mere højde. For at nå ind til Onuka. Ja, de har nemlig Onuka derinde, der er stor og stærk. Masser af fysik, højde. Han skal simpelthen komme. Han skal fodres noget bedre, Onuka, i sådan en situation. Det kunne han også forvente at blive. Nu talte du om målmand Trotts mange clean sheets i første division i den seneste sæson, men i samme Nordic Bet Liga, der havde Mikko Albornoz 15 oplæg til mål. Ja. Det kunne man ikke se på det indlæg, han slog før. Nej, der skal mere kvalitet. Det er næsten ærgerligt, han ikke slår den. Der ligger os. Det var kun Arsenun, der vidste, hvad han var ude på der. Men han fik et frispark. Ja, det skal han være glad for. Han er det, man kan kalde en international spiller med streg under international. Finsk født med marokkansk far og med en fin fortid i hollandsk fodbold. Han blev hentet til fra Emmen i juli måned. Og blandt andet også spillet på det finske A-landshold. Sanun, god aflevering. Juvara finder et hjørnespark. Og her skal Sønderjyske spidsblyanten og holde øje med blandt andre den store Alban Tosa, men også tårnhøje Kolinger, der også har gjort sig klar. Gjort sig til et punkt at sigte efter ind i straffesparksfeltet. Og der bliver den slået ind til netop Kolinger. Den bliver sparket i kassen til sidst.
Det er super arbejde på hjørnesparket. Buzolacic står klar ved bagerste stang og høster frugterne af det gode forarbejde for Dennis Kolinger. Vejle er foran med 1-0 i Haderslev og får den bedste start på den her leg. Ja, det måtte jo komme efter en standard situation. Får alle folk med frem. Får sat deres fysik i spil. Og så står Buzolacic altså det helt rigtige sted. Kolinger, der vinder duellen. Alpentosa, der tiltrækker en masse opmærksomhed forrest i feltet. Så Kolinger deroppe og dirigerer den her mod mål. Og Buzolacic, der bare stille og roligt kan prikke den ind. Jeg tror ikke, der er sagt. Og det er lidt svært at vurdere fra den her vinkel. Her kan vi blive klogere på det. Den her kan vi se det fra, tror jeg. Det er helt umuligt at se. Ja, det er så helt umuligt at se. Jeg troede, vi kunne se det derfra, men vi må lige granske lidt i det. Sønderjyderne her på stadion er, som det nok fremgår i lydbilledet, fuldstændig overbevist om, at der er offside. Men der er ikke noget at komme efter. Der er ikke VAR på den her kamp, så hvis ikke linjedommeren dernede har set det, hvis ikke Martin Markus ser noget lovligt, så er den der ikke. Det ender i advarsel til assistent Simon Poulsen. Den tidligere landsholdsspiller. Og jeg må jo medgive, selvom det er en trist reaktion her for Poulsen, at det så jo ud på den første slow, som om, at der var offsides. Jeg vil sige, jeg har altså ikke set noget tv-billede, der i nærheden af at vise, om der var eller ikke var offsides. Der vil jeg altså gerne vælge at stole på linjevogteren. Ja, for søren. Og tv. Ui, og det er en dejlig aflevering. Ingerson får den lige nøjagtigt smidt ind. Ja, det er super spil det her af Sønderjyske. Det kunne lige så godt have været Søren Andreasen, der havde stået der. Ja, prøv at se den her aflevering. Og gør vi ikke også. Det er sådan en teknisk rigtig fint spiller på det her Sønderjyske hold. Lidt tænding på. Ingerson brokker sig over behandling fra Alban Thorsa. Han siger, at han bliver holdt i trøjen. Jamen, det klæder da også kampen, at der kommer lidt tænding på. Og uanset hvad hjemmeholdet måtte synes om den scoring, så har Vejle fordelen nu. Og de skal finde et modsvar. Ingerson med god indlægsmulighed. Søren Andreasen var der. Og det er lidt samme historie i begge ender, når vi kommer til de her indlægssituationer. Der mangler altså lidt kvalitet, mangler lige at ramme en medspiller. Frispark til Peter Bo Christiansen, og mens de lige prøver os over det, så lad mig minde om, at i de situationer og de kampe, hvor vi har VAR med, ja, der har vi jeg har lavet et helt program om det. Det er den her situation, det er den her vinkel, de synes, de kan se fra, at der er offside. Her bliver der hættet. Og det er jo ikke til at se for os, om Buzolacic er i offside i det øjeblik, der bliver hættet, eller om Mads Hansen står lige bag ved ham. Men der står jo lige præcis til det formål i linjedommer i Martin Markus dernede. Formentlig rigtig placeret til at se, at der ikke er offside. Nej, der er en på den her bane, der kan se, om der er offside der. Det kan vi ikke, hverken på de tv-billeder eller fra vores position her, se, om der er offside der. Så selvom Nørgaard klager sin nød, så må vi stole på flagministeren derude. Ja. Jakob Carlsens assistent. Ja, det er den helt rigtige reaktion, de er kommet med, Sønderjyske, efter det her mål, de indkasserer. Hurtigt op og være chanceskabende. Ej, nu har han altså en helt lang tid på nakken. Den kære linjedommer. Der er ikke noget som en lille portion uretfærdighed til dessert, der kan vække et publikum. Nej, slet ikke her i Haderslev. Men det skal de jo så bare forsøge at få ned på banen til de sidste 10-15% tænding, som de har manglet under tiden i kampen.
Ingersson forhaster sig lidt her. De havde ellers gang i noget rigtig fint grundspil. De havde fået parkeret Vejle. Målscorer Buzolacic kan notere sig for sin første scoring i lang, lang tid. Det var første gang i over 7 år, han fik scoret et mål for første gang siden maj 2016. I en vild kamp mellem OB og AaB, hvor han scorede dybt ind i tillægstiden til 3-2 i en sidste runde kamp dengang. Peter Buch Christiansen. Ja, det er jo det, han lige smider den væk efterfølgende. Han har stået i vejen for mig, Albin Tosa. Øj, en super bold, det her. Ja, simpelthen. Juvada bliver sendt afsted i dybden. Og han kommer også foran keeperen, Juvada. Der kigger fuldstændig væk. Og havde indlægget været lidt mere præcist, eller havde han for den sags skyld bare gået på mål? Så har der været scoring, for der var ingen keeper. Er det ikke den rigtige beslutning at skyde derfra med sådan en blød indersiden Juvada? Det er godt spillet af Vejle. Lige præcis i den situation, for man jo sat hans fart i scenen på Solacic med en super bold. Det er også meget kølig taget med. Ja, det er det. Men der mister han overblikket. Ja, det gør han godt nok. Jeg ved ikke, om Dakir han lige gled eller landede på en mærkelig måde. Han markerede lige til bænken bagefter, og han havde slået sig i det her indgreb, som totalt mislykkedes. Hård takling på Søren Andreasen, der siger, at nu skal der altså være advarsel. Sønderjyske spillerne er meget utilfredse med den behandling, Albin Tosa får lov at give dem. Og så kan Unuka også brokse over, de andre brokker sig, og så har vi for alvor en fest. Ja, han går da. Men det er jo også en lille sviner, men det er bare så bundrutineret. Han gør lige nøjagtigt nok til ikke at blive straffet. Ja, det vil sige, det ville være en meget, meget hård advarsel, hvis han fik det på den her. Men det er, fordi han formår at tage kraften af et hvert lille skub, et hvert lille berøring. Han gør det absolut nødvendigt. Ja, det må man jo rose ham for. Jamen, det er jo også en del af spillet. Han er bundrutineret. Han er simpelthen også bare skøn at følge. Men du ved jo godt, det kan du også huske for din egen karriere som forsvarsspiller. Dommerne, de vil helst kun dømme det, som alle ligesom kan se, så de kan sælge det bedst muligt. Ja. De kan ikke sælge det der, nej, selvom vi kan se på en slow, at den fik det, den skulle have. Det er smart, Albin Tosa. Og det er mega irriterende for sønderjyske spillerne, det fornemmer vi jo tydeligt. Ja, jamen han sidder i haserne på dem hver eneste gang, den bliver spillet op. Har også været god til at gå ind og bryde nogle bolde. Solacic, målscoren for advarsel, for at placere en hånd i hovedet på Andreas Okkersen. Det er lidt af en globetrotter, Solacic. Han har været både i Polen, Grækenland og også i Rumænien, hvor han kom fra, tilbage fra til dansk fodbold sidste sommer. Nu er han faktisk med til at spille pokalfinale for Dinamo nede i Rumænien og vinde den. Nu er det den danske pokalfinale, han er på jagt efter. Ingersson. Upræcist.
Juvada holder sig på benene. Elvius. Det er godt forsvarsspil. Det var det der ikke. Jægers kommer lidt ud i en bredstående, uden at kunne spille bolden. Nu er lige ved at gå helt galt. Men nu kan Arsenun kunne ikke finde hinanden. Mads Hansen med en aflevering frem efter. Og Fori får advarsel for den, han laver. Ja, jeg tror, han går for at sætte en takling ind. Jeg ved ikke, om han rammer ham med en lille stempling. Den her på Hansen efter afleveringen. Træder ham over fødderne. Og den kan Hansen så tage med ud. Den stempling. Den portion knopper på oversiden af foden. Det har ikke været hans kamp. Det har været svært for Mads Hansen. Nu kommer der et endnu yngre islet, der skal forsøge at gøre det bedre, end han har gjort. Nemlig den 17-årige Simon Maas. Stadigvæk ny. Stadigvæk uden navn på trøjen. 17-årige Maas fik debut i pokalkvartfinalen mod Silkeborg i april måned. Og fik også en lille håndfuld minutter mod Helsingør i den allersidste kamp i Nordic Bet Ligaen, da det hele var afgjort. Der er noget mere på spil her. Og han får ja, i hvert fald en halv times tid. Ja, det er altid spændende at se nogle af de her unge spillere komme ind. Se, hvordan de takler det. Og ikke også Håkkesen, Barkasson. Ja, det er jo den rigtige opskrift. Ja, de gør det godt. Det er godt spillet op til Gajekos. Og fint på kanten. Men det er igen indlæggende, der lige mangler at ramme en sønderjyske spiller. Håkkesen sætter tempo. Atle Barkasson. Gallegos. Maas. Man kan godt se, at han ikke er andet end 17 år, Maas, når han lige får stillet sig hen ved siden af Onuka, som det er tilfældet lige nu. Ja, han ser lidt klein ud. Og netop Onuka jagter Sulas. Ja, det er godt forsvarsspiller Sulas. Simon Maas. Peter Buch Christiansen. Ham kigger han mod, både med afleveringen, men også i forhold til, hvad det kan blive til. Og Peter Buch Christiansen er også et produkt af Sønderjyskes
eget akademi, som er blevet større og større. Og efterhånden virkelig er blevet hele det sønderjyske områdes akademi, så de sågar også en gang imellem stærke nok til at tiltrække unge spillere fra andre dele af landet og give dem både uddannelses- og fodboldmuligheder. Godt spillet af Søren Andreasen. Barkason. Han er også over et indlæg. Men det er en god periode for Sønderjysk. Masser af kvalitet i deres omgang med bolden. Og i det, du får sagt det. Ja, det er en klassik. Bliver den stjålet fra næsen af Gajegos. Det er godt. Yasin Asen undviser fin teknik igen. Chubara. Vladimir Arsic, Albornoz, og Vejle har brug for at hvile lidt med bolden og føle, at de kommer i kontrol igen. Sønderjysk har også brug for en god oplevelse på hjemmebane. De er for nylig blevet overbevisende igen med de store sejre mod blandt andet AC Horsens i Nordic Bet Ligaen. Men ellers så har det ikke været noget stort år 2023 på hjemmebane for Sønderjysk. De har kun vundet 6 ud af de 16 seneste hjemmekampe. Og det her sted, det plejer altså at være et fort. Ja, det er godt det der mas. Gajegos trækker den med, og det er lige ved fodrulningen også lykkes. Ingersson, Barkason. Barkason løfter den afsted med højre. Han havde indstillet lasersigtet, havde kigget op mod hjørnet, og det er ganske få centimeter fra, det lykkes at score et pragtmål. Ja, vi sidder altså i en perfekt vinkel lige her. Man kan se den der her direkte vej op mod det fjerneste kryds. Godt generåbningsspil af Sønderjyske. God lille step over, det er ikke meget, den mangler den der hold, der fører det godt spark. Barkason. Vejle er klar til at give debut til en ny offensivspiller. Musa Juwara går ud, og ind kommer Jenny Mbakato, 31-årig franskmand, og meget, meget høflig. Da han var inde og kigge på banen, der kom han helt uaffordret hen, fordi han kunne se, at vi var fra TV og sagde pænt goddag, og hvem er I, og var det dejligt at være her. Så må vi se, om Vejle-fansene også synes, at det er dejligt, at han er der. Han er lige hentet op til denne weekend på en fri transfer. Han har senest været i Australien for Western Sydney Wanderers. Han har scoret pænt med mål i de to øverste franske rækker, når det er gået bedst for ham i sin karriere. Det er sådan en rigtig Vejle-spiller, der har været lidt rundt omkring i verden. Jeg skulle lige til at sige det. Han passer på den jobbeskrivelse, de søger spillere efter Vejle. Men det er jo efterhånden også ved at blive lidt en joke, at til sidste transfervinduet, der skal Vejle finde en angriber på en fri transfer, ja, som har et rigtig flot CV, men som i øvrigt er lidt af et spørgsmålstegn. Ja, på et eller andet tidspunkt kan det være, de rammer. Det ser i hvert fald godt ud, når den henter en spiller til Superligaen, der både har været i Panathinaikos og Queen's Park Rangers. Jeg har set et par af hans scoringer fra den seneste sæson. Det var nogle meget overbevisende, flotte frisparksmål. Så man kunne få den tanke, at han har en helt fin teknik, en god afslutningsfod. Sådan så det i hvert fald ud. Sønderjyske gør også klar til en offensiv indskiftning af Emil Berggren. Tidligere har gjort sig i tysk fodbold. Og efter et hav af skader, så småt er ved at gøre klar, eller være klar til at gøre en forskel igen.
Silvius. Alben Torsa. Afrettet aflevering. Sønderjyske har et kvarter og noget tillægstid til at finde en løsning. Til at finde et mål. Til at finde en chance. Der har ikke været mange af. Nej. Meget, meget chancefat i anden halvleg. Egentlig har haft bolden i nogle fine positioner. Det er som om den sidste kvalitet, den har altså manglet. Også Hyllegård og Christoffer Jørgensen, midtbanespilleren Christoffer Jørgensen, gør sig klar til at komme på banen. Trippelindskiftning er på vej fra Thomas Nørgaard og Sønderjyske Lejre. De er to mand om at dirigere spillerne derude, for der er vel givet komme nogle rokeringer derinde, for at få pustespillet til at gå op i første omgang. Hylder de Berggren ind i stedet for Søren Andreasen, 1-1 på spidsangriberpositionen. 30-årig Emil Berggren var syg for nylig mod Hobro, men ellers blevet indskiftet i 3 ud af de 4 seneste kampe. Så kan vi godt se, at der mangler en rigtig fjerde over til at trykke på den tavle der, for nu er det nummer 0 og nummer 0, der skulle bytte plads. Ja, det. Men sådan er det på det her stadie af pokalen. Der er ikke nogen fjerde over med endnu. Og det har også sin charme. Ja, Kristaps Ingarsson. Også skal fra banen. Jeg tror ikke rigtigt, de kan finde ud af, at Søren Andreasen er gået ud. Og Emil Berggren kunne jo godt gå ind. Og Hyllegård, han får så også lov nu og til allersidst. Christoffer Jørgensen, som ikke har fået meget spilletid. Den eneste tidligere kamp, han har fået, var den her sidste runde kamp mod Helsingør, uden den store betydning. Og ja, lad os lige komme ned og blive klogere på den her trippelindskiftning ned hos Emma Toft, der står klar ved Sønderjyske bænken. Lasse Frølund, I laver en trippeludskiftning her med et kvarter tilbage. Hvad skal den gøre godt for? Og vi håber, vi lige kan få den spiller ind, der scorer det mål, der får os tilbage i kampen. Så det er en offensiv? Det er det. Tak. Ja, det er en offensiv indskiftning. Hyllegård og Emil Berggren mest af alt. Ja, Hyllegård med masser af fart. Og Berggren, der er stærk ind i feltet. Kolinger for advarsel. Den tredje Vejle-spiller, der får det. Men vi kender dem jo også som det hold i Superligaen, der får flest advarsler. Mas tager sig det her frispark, og der er også frispark til keeperen. Frispark til Vekic. Det forstod sønderjyderne ikke meget af. De mener, det er Alban Tosa selv, der vælter deres målmand. Det er godt slået frispark. Og fedt, det er en ung spiller, der får lov til at tage det. 17 år, du. God sparkteknik, det der. Det er jo rigtigt nok. Det er jo faktisk Alban Tosa, der ganske vist får et lille puff. Og så ruller han ind under målmanden. Ja, får også to hænder i ryggen. Det gør han ikke det. Jeg synes, trispakket det er helt på sin plads. Det er store folk.
De ligger ikke ned for sjov. Nej. Dejligt slået frispark. Haft et fint indhop. Jeg tror også, det var godt for Sønderjysk at få lidt frisk energi ind. Og som om der ikke rigtig var flere idéer i offensiven i forhold til at lukke Vejles defensiv op. Der er Senunen for Europa, men smider den tilbage til eget forsvar. Og nu talte vi så meget om den her Vejlebænk, fyldt med unge, uprøvede spillere og potentielle debutanter, men de har ikke været... Det har ikke været nødvendigt at bringe nogen af dem i spil endnu. Nej. Så det der overtag Sønderjyske kunne få, hvis Vejle virkelig skulle bringe nogen af de her urutinerede kræfter, som lige nu varmer op. Ja, det har de jo ikke fået. Den fordel er ikke blevet en realitet. Nej, jeg tror også, det har noget at gøre med, det er en meget tæt kamp, det her. Jeg tror egentlig, at Kralitz føler, at de har ret godt styr på det. Jørgensen. Det er mod Berggren. Hvor han begår frispark. Det er billigt. Og den var der så til gengæld ikke meget i. Ja, det er sådan en klassiker, når man ser, at forsvarsspilleren falder. Jamen, så må der næsten være et frispark ind i feltet. Det lignede ikke et frispark herfra. Hvor vi... Men det ved du jo om nogen. Forsvarsspilleren, de får alle frispark. Nu drømmer jeg ikke om, hvor mange gange jeg bare har lagt mig ned og så får. Se, der er jo ikke frispark der. En lille hånd på skulderen måske. Men... Og så ligger Kohlinger ned, som om der var noget alvorligt med ham. Han peger på lysken. Så det kan da godt være, at han har fået et vride. Det kan også bare være, at han tænker, ved det bare, vi trækker lige et minut eller to. Det er set før. Og det er de ikke tilfreds med i det blå hjørne. Altså, det er meget godt for os at spille det her. Han kommer op og vinder den duel. Det er sindssygt. Han er klar igen, virker det til. Ja, ja. Og det lader ham her så ikke mærke af. Han har set det hele. Han kender alle tricksene. Han er i hvert fald klar nok til at play let, så lad ham gå på banen igen. Onuka. Kohlinger får lov at komme tilbage på banen, imens Vejle får det her indkast. Husk at lodtrækningen til næste runde i pokalen, den er på vores kanaler næste uge, tirsdag i næste uge, hvor vi viser Young Boys mod Silkeborg, lokalopgør på Jysk Park i Silkeborg, og efterfølgende så er der lodtrækning, en kamp du selvfølgelig kan se på Viaplay og TV3 Sports. Sønderjysk er ved at være klar til deres sidste indskiftning. Og Vejle har stadig kun brugt en enkelt. Ventosa vælter, efter han bliver rørt, men ikke meget, af Berggren.
Vejle har en fornemmelse af kontrol lige nu. Men jeg sidder også med fornemmelsen af, at der er mere af det her sønderjyske hold. Altså, der må være et par gode angreb tilbage, et par gode chancer. Men det er ikke meget, de har fået skabt i den her leg. Men nu har de Emil Berggren deroppe og Peter Buch Christiansen. Men der skal noget kvalitet på indlæggene så. Det er det her, det er kvind. Det er ikke godt nok. Nej, altså det bliver jo aldrig farligt. Jeg tror egentlig, Vejles forsvarsspiller, de går med en rigtig fin fornemmelse dernede af at være i total kontrol. Hvis Sønderjyske ryger ud, så er det første gang siden 2010-11 sæsonen, at de ryger ud allerede i anden runde. Der løb de ind i et FC Fredericia-hold, der havde en god dag og rundbarberede den med 4-0. Det er vi selvfølgelig slet ikke i nærheden af her. En mere tæt affære. Kolinger hætter væk. Okkesen. Emil Berggren. Okkesen. Der er flere gode muligheder. Nu skal der komme et ordentligt indlæg. Peter Buch Christiansen. Omgivet af tre Vejle-spillere. Bartkarsson. Forsøger at liste den ind. Og nu har han jo Emil Berggren derinde. Med hovedstødstyrken, så kan de godt give den lidt luft. Okkesen forsøger på netop det. En mod Berggren. Peter Buch Christiansen og kæmpe redning fra Vekic. Debutanten holder Vejle på sejrsbordet. Ej, det er fremragende lavet af Emil Berggren. Først den her for Okkesen. Dropbold. Han går op og vinder foran Alben Tosa. Hætter den ned til Peter Buch Christiansen. Der skal jo være mål. Kæmpe chance. Godt målmandsspil, det skal med. Af Vekic. Det er simpelthen med brystkassen, at han får blokeret den. Men sådan nogle bolde skal de jo blive ved med at slå ind omkring Emil Berggren. Okkesen er gået ud. Kantspilleren Mads Akker er kommet ind i stedet for. Og Sønderjysk har hjørnespark. Og klapsalver fra hjemmepublikum i ryggen. Vekic bokser væk. Ja, ellers han har altså en god, dejlig fod. Simon Mads. Den holder. Du Christiansen løfter den ind blindt, men der var ikke nogen til at kigge efter den. Ja, nu får de lagt pres på. Masser af løb, masser af aggressivitet ind i feltet. Den skal bare slås derind. Frispark. Der er dømt målspark. Jeg synes, der er stor frispark til Peter Christiansen. Ja, det er jo næsten være åndssvagt, hvis han bare lader sig falde der. Peter Christiansen. Jeg synes ikke, der er frispark faktisk. Lad han ikke bare benet hænge? Det kan være, han... Altså, det er godt dumt, du, eller hvad? Ja, det er det, fordi ved du, han ser er, at den her bliver for lang, den kan ikke nå. Og så smider han sig. Det er godt set, sagde Jakob Carlsen. Uha, må han godt samle den op. Det forestiller jeg mig, der ikke han må. Det må han ikke. Der er... Vekic er ikke enig. Jeg skal lige se den situation igen. Der er store protester dernede. Altså, han har lagt bolden og vil bringe den ud i spil. Og så tager han den op igen i hænderne her. Og det er jo selvfølgelig et indirekte frispark. Vejlespillerne forstår det ikke. Ja, der var jo ikke noget frispark. Det var jo bare bolden, der blev lagt ned her, efter han havde grebet den, ikke sandt? Jo, det tror jeg da. Nu bliver jeg da helt i tvivl om, hvad der egentlig skete. Det ser meget mærkeligt ud. Jamen, jeg er ret sikker på, at bolden var fri. Målmanden bare lagde den ud. Så samler den op igen. Men rønne ikke ud til målspark? Ja, så skal han ikke tage den deroppe i hvert fald. Den måde har været sat i gang. Nogle gange kan det betale sig at følge med i det der sker nede på. Jamen, jeg er overbevist om, det var sat i gang. De havde spillet lidt. Og han så samler den op. Men det kan vi jo lige spole tilbage og se. Jeg er sikker på ude i... Udvognen, indirekte frispark i hvert fald.
Ja, hvad gør de her? Sparker de på kasse, eller kører de efter indlægget? Mystisk, mystisk. Der er ikke nogen, der helt tror på, at uanset hvad det er, at det var det rigtige, men det er det, der er dømt. Og det er en god mulighed til Sønderjysk. Ja, vi skal jo tage imod det her med kysshånd. Ja, minutterne går, de mangler stadigvæk et mål. Det er godt løftet ind, og Berggren vrider sig rundt. Vi prøver lige at se hele situationen igen her, for at se, om vi kan blive klogere. Så her rører bolden vel ud til målspark. Ja, i hvert fald det, der er dømt. Men jeg ved ikke, hvad... Og så tror keeperen måske, der er offside og går herop. Der må han ikke tage et målspark fra. Og det var målspark, der blev dømt. Ja. Vejle har ret. Det skulle være korrigeret til et nyt målspark. Taget fra det rigtige sted, hvor den slags jo skal tages ned i det lille målfelt dernede. Men jeg kan da godt forstå, at også dommerteamet blev forvirret, når der er dømt målspark og målmand. Han så vil jeg gå helt op på kanten af straffesparksfeltet. Her er der så offside på Arsenal, noget alle kunne se. En god gammel tommelfingerregel i fodbold, det er, at man skal forvente det uventede. Ja, det fik vi så. Meget mærkelig situation. Der. Men dommerne så det så åbenbart heller ikke. Nej, nej. Konstatere. Så er vi jo altid undskyld, hvis de også laver fejl. Ikke? Ja. Indskiftet Mads Akker. Kan se bolden løbe ud til et sønderjysk indkast, og vi er i gang med det første af 6 minutters tillægstid. Barkerson, hjørnespark. Og Sønderjyske kæmper for at fremtvinge noget forlænget spilletid. Det er bare med at få folk med frem. Ja, der har været nogle gode indlæg fra manden, vi har i billedet her, efter han er blevet skiftet ind. Mas. Ung mand med et godt højreben. Den her ligger også ganske udmærket. Solas, Vekic bokser væk. Ja, det er godt bokser væk. Helt ud af farzonen. Christoffer Jørgensen. Løfter den afsted. Rammer skulderen på Berggren. 17-årig Simon Maes igen. Barkerson tog chancen. Hov. Med at have fat i bolden. Tobias Sommer, det får han. Og det samme gør Sønderjyske. De skal tage vare på hver eneste aflevering nu. For ikke at komme til at forære, som de næsten gør her, Vejle 2-0-mål. Dakir kalder folkene frem. Spiller en lang violin. Kohlinger vinder duellen over Berggren. Thorsen. Tosa lægger sig, tager sig til ryggen, men der er ikke noget frispark. Han vrider sig i smerte dernede. Arsenun for Vejle. Han har den nye mand med. En Bagato. Uff. God fysik. Nej, den er god. Ofori. God bold. Arsenun. Og Dakir står fast. Så er der 3 minutter tilbage at stå imod i for Prelets mandskab. Ja, det er jo altid en vurderingssag, om man skal løbe ud mod hjørneflader og forsøge at trække lidt tid, få et indkast eller to, eller om man skal gå på mål, som de gør her. Berggren. Akker. Gatmanu Nuka. 2-3.
han kan ikke holde i den, og det er skidt af den store angriber. Det er jo ellers hovedopgaven lige nu. Men det kan de være ligeglade med i Sønderjyske. Nu peger pilen kun fremad for dem. Ja, der er 2-1 situation herude. Buk, han kan godt sparke fra distancen. Vælger indlægget. Bagerst er der plads. Vekic tager fra. Og det der, det er en større chance, end man lige tror. Til Emil Berggren. Et super indlæg, det her. Og se den der, den skal han bare have et ordentligt træf på. Ej, de har altså haft mulighederne her til slut, for hvor de virkelig har fået lagt et godt pres på Vejle. For at tvinge den her i forlænget spilletid. Onuka får en chance til Arsenun. Ikke offside. Arsenun på tværs. Og så begår han frispark. Det er helt sindssygt, de ikke går ud med hjørneflag. De er presset helt i bund. De er lungerne, de hænger ud af munden på de fleste. Så prøver de at gå efter målet. Ja, de vil lige spille lidt indendørs til sidst. Jeg var blevet fuldstændig vanvittig, hvis jeg var forsvarsspiller på det her hold. For nu får det selv samme forsvar noget at arbejde med igen. Solas. Det var lige ved at lykkes at få skabt en chance. Vi går ind i det sidste annoncerede tillægsminut. Der har ikke været nogen yderligere afbrydelser, så det er nok det, der er at slås med. Og slås i for Sønderjyske. Akker løfter den på tværs. Håbefuldt, uden held. Og nu kan snitter den Thorsen. Tilbage til Jørgensen, og så skal den frem efter 40 sekunder tilbage. Nej, den skal bare hældes derind af. Solas. Peter Bo Christiansen. Godt indlæg. Thorsen. Ej, hvor de presser på. 20 sekunder tilbage. Bartkarsson. Peter Bo Christiansen. Der er fart på det indlæg, og den bliver smidt ud til et målspark. Vejle kan trække vejret roligt igen. Og han er så frustreret selvfølgelig, Hyllegård, indskifteren. Der er næsten ved at komme op og slås med et par af Vejle-folkene. Vi vidste, at det ville blive en ligekamp mellem to, der kæmpede om oprykningen til Superligaen i sidste sæson. Den billet tog Vejle. Derfor var de favorit her til aften. Og lige nu ser det ud til, at de lever op til det. Vejle vinder med 1-0 i Haderslev og videre til tredje runde, imens Sønderjyske lider deres tidligste pokalexit i 13 år. Og kan se frem til en lang, sej kamp for at komme tilbage i Superligaen igen i løbet af den kommende Nordic Bet Liga-sæson. Der er Vejle, og de er også i tredje runde af Odset-pokalen efter en 1-0-sejr her. Meget mindre 1-0-sejr skal man lede længe efter. Det var meget, meget tæt, det her. Ja, det var en meget, meget lige kamp. Jeg synes, de sidste 10 minutter, der fik de virkelig lagt det pres og det tryk på Vejles defensiv. Også tæt på et par gange. En kæmpe chance til Peter Bo Christiansen. Så en lige kamp, jamen, der er det vel okay, at Vejle vinder og spiller godt de første 25 minutter, men ja, ellers er det vel en meget lige kamp, der kan gå begge veje. Jeg skal med på sidelinjen til matchvinder Aser Busolagi.